Velkommen til Delta News. Mit navn er Jakob Kønby. Og jeg er Lisa Engedal. I dag skal vi tale om året, der gik, og så skal vi bag facaden på Delta. Men først skal vi have lidt korte nyheder. Vi begynder med et drama i Deltas varemodtagelse. En nyhed, som fortjener en plads på forsiden. SenseLab har opgraderet. Meldingen er stor begejstring fra kunderne. Deltas interne service melder, at de har mistet et skuffemøbel for et år siden. Hjælp ønskes til oprydning. Opklaring. Det var de korte nyheder. I Delta gør de meget ud af at blive sundere. Blandt andet har de deres kantine, som laver fremragende og sund mad. Derudover har de i 2012 haft det, de kalder et sundhedsår. I vores første indslag, der følger vi en vilkårlig medarbejder på vej til kontrol. Hej, velkommen. Hej. Peter, kom ind og sidde ned. Jo, tak. Nå, det bliver spændende, om du har forbedret dig siden sidst. Nå, jeg har kigget lidt på dine svar fra spørgeskemaet, vi har sendt ud, og jeg har lige nogle ting, skal jeg snakke om dine søvnmønstre og spisevaner. Jeg kan se, at dit søvnmønster ikke er helt optimalt. Ja, det er nok også rigtigt nok. Jeg går nok for sent i seng. Ja, du ville forbedre det væsentligt, hvis du kunne gå noget tidligere i seng. Det skal jeg prøve på. Nå, men hvordan ser det ellers ud? Jamen, jeg kan se, at du har forbedret dine kostvaner, og det ser ud som om, at du er begyndt at spise mere fisk og får mere af de gode olier. Ja, jamen, jeg prøver også. Ja. Men nu skal vi til det hele drejer sig om. Armbøjninger. Du ser, du kan tage flere end sidst. Ja. Okay. Du har forbedret dig, men du er stadig under gennemsnittet i Delta. De er vigtige, de armbøjninger. Hvor mange kan du tage, Lisa? 30-40 stykker, jeg skal ud på. Det er da meget godt, ikke? Flot. Og næste indslag er fra Deltas IT-afdeling, hvor man især ser frem til én ting på dagen. Ja, velkommen. Hej. Kom, skal vi gå ned og spise? Nej, ikke allerede. Nu sidder lige og arbejder. Jo, kom nu. I kan tidsregistrere, når vi kommer op. Sådan, yes! Ja, det gør jeg til. Ja, det bliver godt. Det er så super det der. Ja, det er så nemt, og det er så hurtigt. Ja, Jacob, det er godt, der er nogen i Delta, der godt kan lide at tidsregistrere. Nu hvor vi er i de her fine rammer, vil jeg gerne byde velkommen til en, som kan hjælpe med at fortælle, hvad Delta har bidraget med herinde. Velkommen, Ole. Kan du ikke fortælle vores seere, hvordan at Delta er præsenteret her i Planetariet? Tak, Jacob. Det kan jeg tro, jeg gerne vil. Egentlig så startede det jo for mange år siden. Faktisk så var Elektronikcentralen, det var jo en af rødderne til Delta, den første. Som kredser derude har leveret rigtig mange billeder. Tak, Ole, fordi du gad at være med. Jamen, Jakob. Og det var så året, der gik. Delta har været i pressen over 400 gange i år.
Vi spørger, hvad er det egentlig for et firma? I Bag Facaden går vi tættere på end nogensinde før. Som bekendt kørte 11 personer 550 km fra Delta til Berlin, eller gjorde de nu det? Vi går nu bag facaden, på turen går til Berlin. Ja, så er vi nået til 4. dagen af vores cykeltur til Berlin. I dag har vi kørt over 75 km i strid modvind. Og Johnny han har punkteret 4 gange. Men ellers så kører det rigtig godt. Hele teamet kæmper flot, synes jeg. Men vi er altså godt ømme bag efter 400 km i træden. Så jeg tror helt sikkert, at vi alle sammen glæder os til en god middag i morgen aften, når vi når Berlin. Har du slukket noget? Ja, kameraet er slukket. Så behøver vi ikke til den. Så. Hold da. Yes! Der er fandme langt til Berlin. Nu skal vi godt nok have en kold. Hold da. Det er stort arbejde. Hold da. Ej, hvad fanden er det der? Ja. Det er sgu da en rigtig cykeltur, det her. Så er det sgu lige til længe. Ej, hvor har vi. Den har vi altså godt nok fortjent. Ej, vi bare vente. Der er jo langt til Berlin. Ja, efter den afsløring går vi videre til næste indslag. Som bekendt er der tit medarbejdere, som gør sig fortjent til ekstra opmærksomhed. I vores næste indslag handler det om den lille fætter. Vi var med, da optimisten skulle udvælges. Ja. Hvordan er det nu? Hvad er det hende her? Nej, det duer ikke. Nej. Hun duer ikke. RTC, de har fået så mange efterhånden. Det duer heller ikke. Ja, nej. Ja, kom ind. Hej Paul André. Hej Claus. Jeg har fundet en kandidat til optimisten. Okay. Og som du kan se, så er han vældigt. Han er hårdt arbejdende og spreder smil på gangene. Hvad siger du til ham? Ja. Det lyder da godt. Ja. Ved du hvad, den kigger jeg på. Så ja. Tak skal du have. Godt, super. Hej. Ja, hej Elmer. Jeg har været ansat i 7 år. Det var jo ikke længe. Duer ikke. Nå, det her, det var måske lidt mere interessant. Spændende. Ja. Hej, Borgerne. Hej. Du skal jo lige have de sidste nomineringer. Ja. Værsgo. God fornøjelse. Tak skal du have. Ja. Jeg synes, han gør et godt stykke arbejde deroppe. Synes du ikke, Lisa? Delta har som bekendt noget af Danmarks bedste køkkenpersonale. Alt er hjemmelavet og tilberedt fra bunden. Vores kollega i marken har været på besøg med et skjult kamera. Hej Rasmus. Hej Jakob. Jeg skal holde reception den 15. januar. Er det noget, som du kan hjælpe med? Det tror jeg godt. Jeg har booket Einstein til 40 personer. Ja, må det ikke? Jo, det tror jeg. Det skal vi nok finde ud af. Det lyder godt. Hej. Hej. Jeg er kommet fra Kong Amok. Ja. Dyrestransportale. Vi har sådan en hel masse derude. Er det ikke noget, der måske lige kan få et par til? Nej, du har ikke sådan nogle stærke mænd. Der er sådan nogle muskler. Søren. Typer her. Christian. Ja. Har I lige tid til at hjælpe mig noget her? Ja. Men skal jeg lave et menuforslag til jer, eller? Ja, det må du meget gerne. Ja, okay. Men altså, skal vi lave det, fordi så bliver det rimelig dyrt. Ellers så kan I overveje sådan et... Jeg kender et skide godt cateringfirma. Altså, I må meget gerne lave det. Okay, så lad os gå ind og få kigget på... Hvor er mikroovnen? Jeg skal varme noget dernæst. Nej, jeg vil bare være først i seng.
Christian, går lige ud og laver isen. Ja. Lige kigge på det. Du sagde 15. januar. Ja, det er præcis. Ja, det kan jeg godt. Super. Vi har en aftale. Ja, tak for det. Tak. Hej. Hej. Det er noget hjemmelavet is med over, Nej, tak. Ellers at jeg er på kur, så jeg springer lige over. Okay. Der har jeg lige spist. Jeg synes faktisk, det var ret lækkert. Ja, det så også godt ud. De fleste medarbejdere er blevet berørt af næste indslag. Nogle kun en enkelt gang, og andre helt op til 6 gange. Vi snakker selvfølgelig om flytning. Ja, så ved vi, hvem vi skal ringe til næste gang, vi skal flytte. Vores sidste indslag handler om at sætte mål. De fleste af os har mål, og nogle af de mål kan være sat op helt og aldeles af andre. Og hvis man så ikke lever op til de mål, ja, så falder der brænde ned. Ja, kom ind. Sikkert noget bonusmaskiner eller noget. Jeg tror også, det må være noget. Det er en sportsfest. Er det sportsfest? Ja, hej. Det er jer, der er holdlederne fra sportsfesten. Ja. Godt. Kan I så ikke lige forklare mig, hvad er det her? Det er jo vores pokaler. Hvem har vundet de to? Det er jo vores teams. Ja, vores teams. I to, I må godt gå igen. Det var pænt, at jeg kom. Luk lige døren, når I går ud. De andre bliver lige her. Bare lidt nærmere. Altså, I kender mig jo. Jeg synes altid, jeg er godt humør. Men altså, jeg er ikke rigtig sur, men hold da op, jeg er skuffet, du. Det er dog ynkeligt med 2 pokaler. Jeg blev nærmest i grin i sportsteltet over blandt de andre direktører, så det ser jeg bedre næste år. Der skal mindst 5 pokaler, 1 for hver af jer. Er det en aftale? Ja. Det er 2. Jamen det var vist det, så tak fordi I kom. Pokalerne lader vi stå her, og I må godt lige lade døren være åben, når I går. Det var alt, hvad vi havde fra bag facaden. Og så, Karina, hvordan bliver vejret i aften? Det bliver en våd, men stjerneklar aften i planetariet. Vi forventer en del byer og godt humør, og højst sandsynligt også udsigt til Venus og Mars. Vi håber, I har nydt vores indslag. Og tilbage har vi kun at sige skål, og god fest!